Irriterende, men jeg har det er en halv time, man skulle være her klokken 4. Ja, kom bare helt meget for sent. Jeg må snart til det. Den vej. Kom nu med det. Det er så træls. Ring til. Ja. Hej! Endelig kom du. Ej, derhen. Hvem fanden er det? Jeg så ham også nede i byen. Gjorde du? Ej, Tror jeg, han følger efter os? Ja, men han har sådan en maske på. Ej, Fuck, mand. Ej, det ligner sådan en. Han kommer. Han kommer. Han kom. Shit. Prøv lige vent, det kan være, at der er en eller anden, der laver nar ved os. Okay, han har en kniv. Okay. Nej, Mette. Kom her, kom lige over. Mette. Åh nej. Sara. Ikke også hende. Ikke også hende. Åh nej, jeg ved hvor han er henne nu. Det var bare et navn.